vi har lavet Klarinetstafet, grundbogen for begyndere på klarinet. Vi har skrevet en bog, fordi vi synes, der manglede en rigtig god bog med nogle danske melodier i og nogle gode øvelser. Så du starter altså fra punkt helt 0, og så lærer du den første tone her om noget mere. Hvis du går i musikskole, så er der cirka til et års undervisning eller lidt mere. Vi har fundet nogle melodier, som du kender. Der er noget filmmusik, blandt andet noget Harry Potter. Så er der også en masse danske melodier. Nogle af dem kommer til at spille som kanons, nogle spiller du som duetter, og nogle kommer du til at spille med klaver. Til hvert kapitel har vi lavet nogle forskellige øvelser, der træner dig op til at kunne spille melodierne i bogen. Der er øvelser, hvor du træner de nye toner, du har lært. Så er der rytmikøvelser, hvor du skal klappe en rytme, så du kan blive god til rytmikken. Mange steder i bogen er der sangtekster, så du også kan lære at synge melodierne. Det er tit lettere at spille dem bagefter så. Imellem kapitlerne er der noget, vi kalder pusterummet. Vi har tænkt, at når du har lært noget og trænet meget på det, så har du brug for en lille pause. Det får du i pusterummet, hvor der er opgaver og øvelser til dig. Bagerst i bogen er der en håndfuld arrangementer, som du kan spille med dine venner. For eksempel for 2, 3 eller 4 klarinetter. Der er også julemelodier og fødselsdagssange, så kan du gå til koncert og spille. Skal vi spille noget fra bogen? Køb bogen på stepnote.dk